Her har vi så endnu et portrætmaleri, kan man godt kalde det. Og jeg gætter lidt på, at det har været en maler, som har været træt af at have nogle modeller, menneskelige modeller, som hele tiden skal et eller andet, fordi at det kun har været rigmænd, der blev malet, og derfor så skulle de altid lige ud og tjene penge eller et eller andet. Så på et eller andet tidspunkt så har han sagt, okay, nu tager jeg bare et eller andet. Nu går jeg ned til slagteren og kører et eller andet hoved eller sådan noget. Så det er sådan helt nemt at sidde og male, det holder sådan helt stille, og det eneste problem med at male sådan noget her, det er, at nu er det oliemaleri, det har taget frygtelig lang tid at lave på et eller andet tidspunkt, så det begyndte at lugte helt vildt, det her hoved her. Det er det, jeg forestiller mig, ikke? Så det går ud for røden så langsomt eller sådan noget, ikke? Og det problem har man ikke, hvis det er et rigtigt menneske.